Det var sørger mig en grimmer fyr. Må jeg bede om Singilde Hansen? Nå, du var ude og se på træben til Erik. Du tror, Hansen er glad for, at det ikke er ham, de kimer i klokker for i dag. Ikke sandt, Hansen? Nå, det er sandt. Lægen har forbudt Hansen at ryste på hovedet, så hun er nødt til at sige ja til alt, hvad jeg siger. Må jeg bede om en dobbeltspatel, Hansen? Patienten skal vise lige når Colosseum i Rom. Hansen har gjort Italien på 12 dage, du. Vis fru Bjerregaard deres billede også. Ja, så må du gerne følge. Ja. Nu kan han da ikke regne fra dig. Med det ben? Nej, han har gips helt fra stortåen op til midt på benet. Det må være generende for erotikken. Se. Jamen, det er ikke min mands mappe, der står derinde. Jo. Jeg lovede at bringe den hen på fabrikken for. Jamen, jeg kan da tage den med hjem. Det var vældig sødt af dem. Ja, hun vil ikke indrømme det. De har været skidefulde. De har sikkert været på E-kronen. Jeg kender Erik, 12 Østers og den berømte ost. Er det ikke rigtigt, Hansen? Nej. Hansen har sin lykketid om efteråret. Ligesom løbfald. Du må nok hellere lade Erik beholde sit skibsben, indtil det sidste blad er faldet. Ej, det er tak. Vil du komme igen på fredag? Ja. Mm. Hansen giver dig en tid. Hun er meget gavmild. Tak. Og vil de være søde at give mig mappen, Hansen? Ja. Værsgo. Tak. Vil du overbringe patienten min hjerteligste lykønsninger? Jeg håber ikke, han er for svag til at flette vores lørdagskanaster. Han tog 20 kroner frem og sidst. Fredag kl. 10, passer det? Ja tak, det er udmærket. Ej, hvor er den tung.